I'm stuck in some kind of common show. Shit happens. If I'm walking down the street, I'm just... Brug for briller. Brille med Rodenstock Glas. Kun 7,98. Synoptik med prisgaranti. En buket roser. 46 elskede sange fra før nu. Samlet på en vidunderlig dobbelt CD. Lille frøken himmelblå. Køb CD'en En buket roser. Eller forær den til en, du holder af. Vild med dans på CD og DVD. Over 3 timers forrygende dansundervisning. Den bedste dansemusik for Vild med dans leveret af The Antonelli Orchestra. Lær os brudevalsen. Det er aldrig for sent. Marianne Eihilt og Erik Peitersen er Vild med dans. I butikkerne nu. Venter på far. For første gang på DVD. Stueren underholdning. Knib med mig! Afslørende ekstra materiale. Ser du den store pels? Kun helt rene hits. Nu på CD og DVD. Bare dog kunne skrue tiden tilbage. Alt siger til mig, at jeg ikke kunne gøre for det, og jeg må prøve at slippe det. Men jeg var helt unge, og så kørte jeg lidt for stærkt. Chefen er taget på ferie, så jeg har rigtig måttet sætte mig ind i alt det her med kultur og kosttilskud. Man skal jo kunne give kunderne ordentlig besked. Ja, ja, fiskeolie, det er lige, hvad man trænger til, når man... Det er kaldt, det kan man sørge om ikke undvære, når man skal... Nå, har de også problemer med... Chefen havde ret. Gode varer sælger sig selv, men... Kultur og kosttilskud, det er jo rundt regnet 20% billigere end de fleste andre kendte mærker. Det hørte han vist. Futura. Kosttilskud til supermarkedspris. EPA GLA Plus indeholder de livsvigtige omega-3 og omega-6 fedtsyre i deres højeste form. Rene sunde fedtsyre fra hele 3 værdifulde olier i én kapsel. Mere naturligt kan det ikke blive. Action, spænding, romantik, humor, drama, sjov og underholdning for hele familien. Kom ind i DVD City Vestergade 14. Vi har et kæmpe udvalg af DVD-film i alle genrer til markedets bedste priser. DVD City Megastore, Vestergade 14. Underholdning til alle. Skal lægen give den sidste sprøjte? Kristeligt Dagblad er avisen om livets store spørgsmål. Tro, etik og eksistens. Og avisen, der skriver om aktiv dødshjælp og alle de andre svære valg, vi står overfor. Prøv Kristeligt Dagblad helt gratis og uforpligtende i 4 uger. Ring nu på 70 13 60 60, så begynder leveringen om få dage. 70 13 60 60. På friskolen i Årte. Hvorfor blev det egentlig lavet som friskole? Jamen, folk var glade ved den skole, der lå her, den kommunale skole, og derfor ville man ikke bare godvilligt gå med til, at den blev lukket. Så ville man prøve et alternativ, og det blev, at det blev friskole. Musik.
Dagballe hedder et af Danmarks mindste bryghuse, og det ligger på en gård ved Silkeborg. Her bor Else Birk og William Frank, og de brygger fortrinsvis britiske og skotske ales, altså gammeldags overgærede ølsorter. Brygstuen er exceptionelt anderledes end alt, hvad man ellers ser i dette land. Vi starter selvfølgelig med at knuse mælken, og den knuste mælk, den lægger vi så op i, eller hælder op i et kars her, og så hælder vi vand i, og så ganske simpelt gasbus gør så, og lidt omrøren, gør så, at vi langsomt kan hæve temperaturerne til de niveauer, der skal til for at omdanne den stivelse, der er i malten til maltose, som vi så selvfølgelig senere bruger i brygprocessen. Om et øjeblik en helt anden familie. De alle tre begyndt med at danse, men siden har de to valgt at udtrykke sig på anden vis. Familien Wivel lige om lidt. Køb ind til hele julen i Ops. Netop nu er der tilbud på tegn og gæt til 99,5. Det er halv pris. Eller to pakker BKI ekstra kaffe for kun 43,95. Eller to hele grovbrød for kun 10 kroner. Det er langt under halv pris. Ops, hvor i alverden finder du det billigere. Nu kommer den originale Ballads and Blues. En enestående samling af de klassiske hits og helt nye numre. Ballads and Blues med de bedste numre fra en af de største rock- og bluesartister. Gary Moore, Ballads and Blues. Nu på CD, MC og video. Godmorgen, Martha. Godmorgen, Frost. Værsgo. Martha, Martha, skynd dig at komme. De har taget frøken Ellen. Nu spørger jeg dig for sidste gang. Hvad kommer i den? Er den svær, som den går? Jeg siger det aldrig. Hvis du vil se din Richard igen, så siger du det nu. Kun den friske fløde og naturlig rapsolie fra marken. Hvad mere? Lidt salt. Hvad er hemmeligheden? Der er ikke nogen. Slip hende, omgående. Oh, Richard, de fik det presset ud af mig. Det skal du ikke være ked af, lille Ellen. Den gode natur kan ikke kopieres. Og slet ikke er folkene fra Idelholm. De rene og naturlige har aldrig ligget på dem. Så nyder vi naturens vej. Og jo for dem, som ved et trylleslag. Kom med mig i Superleg. Vi har super meget legetøj. Og priserne er lave, det er næsten som en gave. Prøv selv at se alt det her. Nu kan du få Power Rangers, det store megasort, til superpris hos Superleg. 399 kroner. Coke, Fanta eller Sprite, almindelig eller light til julepris, frit valg, 3x1,5 liter, kun 32,95. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen. Thank you.
du klar med osten? Ah, det var lige 3 timer til. Den er god, ikke? 12 uger, Anker. Ja, og så lige 3 timer til. En kløverost tager den tid, en kløverost skal tage. Goddag, har du et godt tilbud? Ja, hvis du også siger sådan, hvis jeg ringer til dig, så får du nederdunstyn til 10.000, helt gratis. Og nu sælger vi alle julevarerne til halv pris, og der er mange andre fantastiske jubilæumstilbud. For eksempel læderstol med fodskammel i alt 9,99. På gensyn i Jysk Sengetøjslager. Vi introducerer Braun Super Volume. Den giver dit hår fylde, mens du tørrer det. Braun Super Volume. Omgående fylde til glat hår. Delikat. Bordets glæder à la carte, når du skal nyde noget ekstra delikat. De bedste og friskeste råvarer komponeret til den skønneste smag. Delikat. Den lækreste nylavede pasta af dejlige æg og solbeskinnet durumhvede. Delikat. Reserveret til dig, der handler i Superbrugsen.